Hej sammen, og velkommen til den her video. Jeg skal lave den der ting, der går mega viral på YouTube, der hedder Lyrics Prank, tror jeg den hedder. Min hjerte dunker mega meget, jeg har tænkt mig at lave den på min kæreste. Og så prøvede jeg så lige går og googlede en masse sangtekster, og jeg prøvede sådan at tænke, okay, nu skal jeg jo være lidt original, så jeg gider ikke at tage det samme, som alle andre tager. Så jeg fandt sådan en med Rasmus Seebach, jeg ville også gerne have, at det sådan ligesom, bare lidt ligesom en rigtig, altså en rigtig samtale, så det ikke var sådan noget Men det var fandme debri, altså det, hvis jeg skrev det til ham, så var han jo troet, jeg slog op med ham. Så så jeg en anden en, der lavede en video i går, hvor hun gjorde det med sin kæreste, hvor hun tog Paige Forrest, 17 år. Og så tænkte jeg bare, det var den alle har taget mig. Hold kæft, hvor passer den bare godt. Min kæreste, vi var også kærester dengang. Han var 17 år, tror jeg. Ja, det kunne være, at hvis jeg lavede den. Ja, fuck. Jeg ved ikke, hvad han tager, han er sådan lidt. Han kan gå to veje. Enten så går han fuldstændig i panik, eller så går han fuldstændig i panik. Altså. Og det værste er, jeg tror, han er henne at spille med sit band lige nu. Men jeg blev også at filme den her video, inden solen går ned-agtig. Og nu har jeg siddet og ventet hele dagen på at filme den her. Og det er sådan lidt akavet, hvis de bare sidder fem gutter og læser de der beskeder. Ah, jeg synes, det er så akavet. Jeg prøver lige så, om jeg kan komme i kontakt med ham. Han er altså også typen, der bare kan lade være med at svare os. Rigtig fedt. Jeg sveder altså helt under mine armhuler, fordi jeg er så nervøs. Kender lige, når man nervøsitetssveder? Ej, det er så akavet, fordi han er bare typen, der ikke synes noget af det er sjovt. Okay, han var aktiv for 31 minutter siden. Okay, jeg kalder ham Gurli, han hedder Gustav. Jeg tror bare, jeg startede med at skulle Gurli. Ej, jeg kan simpelthen ikke få mig selv til det her. Okay, jeg gør det. Gør det sgu. Han er også bare typen. Hvis han synes, at det bliver for underligt, så kan han godt lade være med at svare. Jeg gider ikke det her, det skal falde til jorden, bare fordi han ikke svarer. Okay, jeg tror lige, at jeg pauser kameraet, indtil han svarer, fordi der kan fandme godt gå et helt årti. Der er gået en time, og min kæreste... Okay, styr lige dit åndedræt. Der er gået en time, og min kæreste han har svaret, og nu får jeg bare nøje på igen. Jeg kan bare mærke, at mit hjerte banker. Jeg var så klar på det lige før, men nu har jeg bare fået fucking nøje på igen. Jeg synes, det er bare så... Undskyld, hvis der er blevet lidt mørkt, og så er gået en time, og klokken er snart 6:15, fordi at Gulli Margrethe her er fucking langsomt til at svare. Hvad sker der? Det er også bare fucking akavet, at han lurer den lige med det samme, og bare skriver, at det er en prank. Jeg tror ikke, han er online mere. Fuck, jeg prøver. Hvis bare kunne gode tiden tilbage. Fuck, jeg gjorde det. Jo, jeg tror, han er online. Han begynder så at svede under armen. Nervositetssved. Han skriver hvad? Vi kunne gøre som dengang. Fuck, jeg er stadig forkert. Fuck, nu går det altså galt. Fuck. Han skriver, hvad snakker du om? Da vi startede, og vi var bare 17 år. Fuck, jeg kan mærke, at det er helt rød i hovedet. Det er altså fucking nøjeren, det her. Fuck, det er ikke havde det her. Han svarer ikke nu. Hallo? Hallo? Hvorfor svarer han ikke? Gurli. Det er altså også typisk ham. Hvis der er noget, han synes, der bliver underligt, så svarer han ikke. Det var en dårlig en, jeg valgte at prank. Okay, jeg skriver, og vi var fri og lykkelige. Fuck, nu skriver han. Han skriver, Fandt den næste. Du, det. Nej, nu skriver han. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg skriver han. Okay, jeg skynder mig at skrive. Du er det bedste, og jeg vil have det en gang til. Du er det bedste, og jeg... Fuck, kan du ved den. Så har jeg siddet i en time og ventet på, at han ville svare, og så Peter, drømmen, lortet! Nå, han skriver bare, hæft for det nederen. Kan man godt tillade sig at lægge en YouTube-video op, der bare hedder stor, fed, fucking fail? Kan man det? Kan jeg bare kalde det her verdens største fail, eller hvad sker? Det er også fordi, jeg troede ikke, at min kæreste var sådan, han vidste til den her prank, fordi han sagde ikke danske YouTubers. Og han gider simpelthen heller ikke at abonnere til mig. Han vil gerne lure mine videoer i smug, men jeg har sagt til ham, at han skal abonnere, men det gider han ikke. Nu sidder jeg så her og filmer en røv dårlig video, røv dårlig lys, og så har jeg fucking valgt prank en, der spiller musik. Så nu har jeg lige skrevet, okay, du var afsløret, da de første to sætninger rimede. Jeg skulle bare have taget Rasmus Seebach. Skulle fucking bare have taget Rasmus Seebach. Hvad gør jeg? Ej. Fail. Nå, nu kan jeg se, at nu begynder det at blive fucking mørkt. Altså, jeg føler, at jeg sidder i fuldstændig mørke. Nu ser vi lige, hvad han skriver her til sidst. Kom så, Gurli Margrethe. Bare roligt, min kæreste hedder ikke Gurli, han hedder Gustav. Man kender ikke det, der er nogle personer, man kalder noget, og så lyder det bare helt mærkeligt. Altså, de har så et kaldenavn, og så lyder det helt mærkeligt for en at sige deres rigtige navn. Den har jeg lidt. Nå, han svarer ikke alligevel. Det var simpelthen alt for den her video. Jeg smed den op alligevel, selvom det var en stor, fed fucking fail. Men jeg håber, I kunne lide. Jeg håber, I synes, det var okay sjovt. Smid et like, hvis I kunne. Abonner, hvis I har lyst til det. Ellers så er der også mulighed for at følge mig på sociale medier. De står alle sammen nede i beskrivelsen, eller næsten alle sammen, nogle af dem i hvert fald. Ellers så er der ikke andet tilbage at sige. Jeg håber, vi ses på den anden side. Hej hej! En støvsug.